der er bundet fast med nogle remme, og så har hesten kunnet gå i sneen. Men det fordrer jo, at den går med det spredte ben, for ellers så træder den sig selv i skoene. Hvor stammer den derfra? Den stammer fra Nordamerika. Så er vi nået ned i sværvægtsafdelingen af veterinærinstrumenter. Du har nogle stykker liggende der, som... Ja, det er tandtænger og til at trække tænder ud på hestene, og det er nogle af vores tungeste instrumenter. Her har vi et eksempel på smedens ganske almindelige håndværk. En tang, som han har brugt i sin smedje, og da smedene og dyrlægerne var nært samarbejdende, så var det naturligt allerede dengang, at man brugte en tang, en smedetang, når man skulle trække en tand ud. Vi har også nogle instrumenter herovre fra den nye afdeling, som du netop har været over at hente. Og det er moderne tandtænger. Prøv en gang at løfte på den, de vejer jo godt. Det er en forklaring på dyrlægen. Der er det igen, at man lukker munden op på hesten og holder den op med et jern, og så sætter man den på her og klemmer. Princippet er sådan set akkurat det samme som smedens tang. Og så trækker man tanden ud, og så har hesten ikke længere smerter, og så æder den normalt foder. Hvis vi så har igen sådan et ekstremt tilfælde, hvor vi har det, vi kalder saksebid, hvor kæberne går forbi hinanden, og tænderne bliver slidt skrå, så bruger man en tandsaks, og det er jo også en ordentlig tamp. Det er en dansk opfindelse, og den fører så ind på tanden, og så skrues gevindet her hurtigt til. Det skal gå hurtigt, det er derfor gevindet er så grovt. Og så springer tanden simpelthen. Og så springer den i en lige brudflade, og så klipper man tand for tand, og heroppe i overmunden også, så får den et gebis, der svarer til det, den normalt skulle have. Og så kan den æde igen. Når vi har stået og talt om de her instrumenter, og også når vi står og kigger på dem, så ser de jo meget barske ud. Man kan jo forestille sig, at hesten har haft det temmelig dårligt med at få sådan en tandtang. Ja. Det er der ingen tvivl om, der har gjort ondt, for det gør det jo også, når vi selv har en dårlig tand. Og derudover, så var det jo nødvendigt at få hesten til at stå roligt, når man skulle manipulere med de store ting. Og det gjorde man ved at simpelthen binde hesten meget stærkt fast, så den ikke kunne bevæge sig. Og så anbragte man på næsen af den, på mulen af den, en såkaldt brems, hvor man ved at snøre mulen rundt, påførte den voldsom smerte foran i næsen, sådan så den ikke tænkte på den smerte, den havde i kæben. Det lyder også lidt uhyggeligt. Det kunne være, at vi skulle prøve at kigge på en af de brems, I har det kan vi da gøre. Så står vi her ved den brems, du nævnte. Ja, det er en gammel model, og den er flere hundrede år gammel som type, og den danner sådan set højdepunktet af brutalitet, hvis man skal påføre hesten en smerte, så den står bumstille. Man var jo nødt til at gøre det for at kunne lave de der indgreb, som man på forhånd vidste gjorde ondt. Det man gør, det er, at man klemmer hestens mule imellem her, og der kan man jo klemme, prøve en gang og sætte en finger ind, og så klemte man hårdt her, og så kan man jo se øjeblikkeligt på reaktionen at det gør ondt. Ja. Og det var meningen, man afledte hestens smerte fra noget andet ind på mulen. Og senere er man så kommet ind på at afskaffe bremsen. Den har så den sjove historie, at i fransk litteratur betegnes den som en tysk brems, og på det franskmændene jo så ned på tyskerne. Og i tysk litteratur betegnes den som polsk brems, fordi polakkerne var et mindre værdigt folk. Og endelig betegner polakkerne det som en russisk brems, for russerne de var da helt primitive. Man havde også andre ting, som i dag virker unødigt grusomme. Vi har en sjov, unik ting her. Hesten har dengang, eller havde dengang som i dag, en uvane krybebidning. Den bider ikke i krybben, men den laver sådan en attitude, som om den bider, og så sluger den luft. Og så var der en dansk dyrlæge, der fandt på det her. Ideen er, at denne her spændes omkring halsen på hesten. Og i den
øjeblik, den begynder at lave sin mani, så vil strubehovedet glide frem og tilbage. Det gør det også på dig, når du synker et eller andet. Og så gik den tilbage og strammede halsmusklerne. Så denne fjer, den blev så presset ned, og så røg der de tapper op i halsen, så blev den afbrudt. Og når begyndte den igen, så fik den de tapper op i halsen, og så sprang den fra og holdt op. Det var altså et tvangsmiddel for at prøve at vende den af med den mani. Ja. Det kunne være, at vi skulle prøve at kigge på nogle ting, som har et lidt mere humoristisk anstrøg ovenpå på de her to barske ting. Ja. Barske ting, ja. Det sjove ved det her gevær er, at det er en praktiserende dyrlæge, der har bygget en gammel militærriffel om i samarbejde med en ferm mekaniker, har boret løbet ud og lavet hele konstruktionen. Geværerne kan købes i handlen, men de ligger altså på et prisklasse omkring 30.000, fordi der laves så få af dem. Proceduren er sådan set simpel. Nu har vi fyldt sprøjten, og så lægger vi pilen ind i kammeret her foran. Og så lader vi det med bare en lille eksplosionsladning. Og så trykker vi bare simpelthen af. Og så farer pilen ud. Og rammer. Ligesom en luftbøsse. Ja. Og rammer dyret, og ligesom en dyrlæge kunne stå og injicere, så giver anslaget mod dyret, at det får en injektion. Vi har fundet nogle sindrige instrumenter frem her. Meget kunstfærdige og meget detaljerige. Kan du sige lidt om, hvad de har været brugt til? Ja, det er et trommespyd, som højskolens anden direktør kom med hjem fra Tyskland under en rejse. Det er lavet af en håndværker spontant, og det er den første slags trokar, der blev brugt af dyrlæger i verden. Den blev brugt, når køerne fik trommesyge. Det er sådan, at de drøvtyggende dyr, det gælder også fårene, de forgærer alt det grove stof i deres formaver, og under denne gæring dannes der gasser. Og den bøvser koen normalt op. Men efter en hindring eller gæringen løber for hurtigt, så svulmer den voldsomt op, og så har den det, man kalder trommesyge. Denne her er flad, det er den oprindelige type, og så er der på skeden en masse huller. Så proceduren foregik på den måde, at man førte trokaren ind i koens flanke, trak skaftet ud, og så ville luften sive ud igennem alle disse huller, ud igennem det store her, og vil man have den hængende i længere tid, så kunne man ved hjælp af de huller her direkte sy den fast i huden, så kunne den blive hængende en dag eller to. Der er en voldsomt dimensioneret trokar her. Ja, det er for at vise forskellen i størrelser, når man kan gå op helt til den størrelse. Der skal selvfølgelig flanken være spændt som et trommeskid. Og så knaller man den i, for den er jo ikke sådan at få i, den der. Den er skarp her i kanterne, men alligevel den skal ordentligt i. Og så trækker man den op, og så står der altså en fontæne ud. Og det er i meget akutte tilfælde af trommesyge? Der er man gået op til de store. Den bruges ikke ret meget mere, fordi køerne fodrer man ikke på samme måde, som man gjorde i 30'erne og i begyndelsen af 40'erne. Så i begyndelsen af 1900-tallet, der optræder der i Belgien en professor Brunier. Og han er helt usædvanlig. Hans hjernevindinger er usædvanlige. Han laver en forfærdelig masse meget komplicerede og geniale instrumenter. Og et af dem har altså en af skolens lærere på daværende tidspunkt været begejstret for, har købt og bragt hjem til Danmark. Og her er princippet det samme. Vi har skaftet med spydet på enden, som her er lavet som en tregrenet kniv. Og så har vi skeden her, men den har så 2 vinger på, som er beregnet til at holde den inde. Og den kan vi så vise igen, hvordan den føres ind. Vi skal have knivene fremad.
Sådan. Nu er den klar til at stikke ind i kogen med tromsyre. Den ryger ind igennem huden. Så trækker han kniven ud. Nu klapper vingerne sammen. Og så ved at trække her på håndtaget, så får han disse sidevinger til at glide ud herinde i kogens mave. Så nu sidder den kan ikke falde ud. Og så for at tage indholdet ud af kogen, så har han denne tang, som er helt usædvanlig ved, at den er hul, og inde i den sidder der en række tænder. Den ligner nærmest et krokodillegab. Og dette tang fører han så ind igennem hullet. Og så kan vi se, at han skal have den rigtig langt ind, så han kan få fat. Og så får den fat i noget derinde, og det trækker han så ud. Så tømmer han den, og så fører han den ind igen. Og der kommer det groteske frem, fordi selv en lille ko har jo måske 100 kilo indhold i sin formave. Så han skal lave de næste par timer, når han starter? Ja, dage for at få det der ud. Det er totalt misforstået, men det har altså dengang været opfattet som noget genialt. I dag gør man jo det i det øjeblik, der er tale om fremmedlegemer i vognen, at man bruger ikke krokodillegab og andre geniale opfindelser. Der opererer vi den og går ind gennem planken og laver denne meget store åbning for at få fat i det, der har gjort, at dyret er blevet sygt. Det har altså i og for sig ikke noget med trommesyre at gøre, det er en anden sygdom, men dyret har altså et eller andet, som giver den symptomer, at den er syg, og dem kan dyrlægen så finde frem til, at det kunne bero på, at der lå et søm, et stykke stoltråd, og ødelagde den normale bomfunktion. Ja. Og der er man så nødt til at gå ind og fjerne det, når skaden er sket. Men det kan man forebygge i dag ved simpelthen at stoppe sådan en magnet ned i, og der er flere forskellige modeller, ned i svælget på kogen, så synker den det, og hvis der så senere, når den går og æder, dukker et søm op ind i maven på den, så hænger den fast. Og der vil kraften på magneten være så stor, at det bliver hængende og burer sig ikke ind i maven, og så igennem halve og hele år, der vil det ruste op og fuldstændig eroderes og forsvinde. Der er nok nogen, der trækker på smilebåndet af de gamle ting. Og det gjorde Finansudvalgets formand også for en hel del år siden, hvor der lå en ansøgning fra Nationalmuseet om en eller anden bevilling. Og der udtalte han offentligt, hvad skal vi med alt det ravelse, smid det væk. Og det synspunkt kan man selvfølgelig have, men der sker det sjove, når man møder på disse mennesker. Og så lidt senere i en samtale, hvis det er privat, så kan man spørge om deres fotoalbum, om man ikke må se det. Og så sidder de gladeligt og fortæller om, at det billede, det forestiller ham selv, der sidder på potten eller et eller andet tåbeligt. Og så kan man sige, hvorfor smider du ikke alt det ravelse væk? Ideen med museer er først og fremmest det, at det viser udviklingen igennem tiderne. Og det er hele baggrunden for den måde, vi lever på i dag. Det man samler, man kan jo ikke have det hele på et sted, men det giver et indtryk for næste generation, hvad det var, man arbejdede med, da man var ung, eller den forrige generation arbejdede med. Og så har yderligere museet her, som er et specielt museum, væsentligt for instrumenter, den værdi, at hvis der så kommer en ung konstruktør med en virkelig god idé, så kan han komme herop og sammenligne med andre konstruktioner, som tidligere har været anvendt. Og ud fra dem, så kan vi diskutere, om den eller hin detalje
burde ændres en smule, som det kom til at ligge bedre i hånden, end hans konstruktion gør. Det er sådan generelt, at de instrumenter, som er ganske simple og enkle, de har varig værdi. Men jo mere kompliceret det bliver, desto hurtigere glider de ud af markedet, og nogle af dem har jo været så komplicerede, så de faktisk aldrig har været brugt. Men det har været ren tankespind.